Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der tænkte jeg, at jeg vil lave sådan en Q&A / life update video. For jeg føler, at der er sket sindssygt meget siden sidst, jeg sad her og bare snakkede. Så det er sådan set bare det, jeg vil i dag, bare en stille og rolig video, hvor jeg egentlig bare vil snakke om, hvad fanden der sker. Jeg skal sådan i skole lige om lidt, så det her, det er sådan totalt stress. En ting, jeg lige hurtigt vil have på plads, det er, at i sommerferien, der var jeg jo på Mallorca, og så var jeg i Grækenland. Og planen var egentlig, at jeg skulle lave ferievlogs fra begge steder, men der skete bare en masse ting. På Mallorca, der skete der nogle ting, som ligesom forhindrede mig i at filme, hvilket jeg nok skal komme ind på længere end den her video. Og så skete der også nogle ting i Grækenland, som ligesom gjorde, at jeg ikke lige havde lyst til at filme. Så der kommer desværre ikke nogen ferievideoer, hvilket jeg er sindssygt træt af, fordi det var faktisk noget, jeg havde glædet mig ekstremt meget til. Men det er jo, hvad der kan ske, så der skete en masse andre gode ting i stedet. Det skulle træls, men sådan er det. Så er der også rigtig mange, der spørger ind til min træning og sådan nogle ting, hvilket jeg føler, I næsten altid spørger ind til. Og hvis I har fulgt med, så ved I godt, at jeg har fulgt sådan et træningsprogram de sidste 8 uger. Jeg har en uge faktisk tilbage, tror jeg. Og ja, altså status på det er egentlig, at det går ekstremt godt. Jeg har taget både før- og efterbilleder for ligesom at kunne se, om der er sket noget. Fordi en ting er, hvad man kan se i spejlet, og andet er ligesom, når man sætter det op mod hinanden. Og sådan, da jeg kigger på dem, så er der i hvert fald sket en lille smule, hvilket jeg er ekstremt glad for. Det har sgu ikke lige helt regnet med. Jeg ved ikke helt, om I nogensinde får de billeder at se, fordi det er sådan lidt at sådan skulle dele. Men ja, jeg kan i hvert fald sige, at programmet har i hvert fald hjulpet på mig. Og når de her 8 uger er færdige, så tænker jeg i hvert fald, at jeg tager en omgang mere. Fordi jeg synes, det er ret rart ligesom at have et program, man kan følge, så man har noget at gå ud fra, i stedet for bare at have det op i ens hoved, hvad det er, man skal lave. Det er i hvert fald et program, som jeg godt kan anbefale. Så er der også mange, der spørger ind til sådan min kost, og omkring proteinpulver, der er faktisk rigtig mange, der spørger ind til. Jeg har virkelig ikke særlig meget styr på sådan nogle ting, og grunden til, at jeg drikker proteinpulver, er egentlig bare mest af alt, fordi at jeg træner sådan omkring 4-5 gange om ugen, så derfor så er det ret rart ligesom at få nogle ekstra kalorier ind ved bare at drikke noget, i stedet for at jeg skal spise sådan større måltider, for det er jeg sgu ikke så god til. Men jeg kan godt anbefale proteinpulver, hvis der man træner meget, så er det ret godt. Noget vi nok ikke kan komme udenom, det er, at der er ekstremt, altså sådan over sådan 80% af de her spørgsmål, jeg har fået den her omgang, det er omkring sådan kærlighedsliv, om jeg har fået en kæreste, og alle sådan nogle ting, og altså jeg ved ikke helt, det er sådan lidt, jeg er ikke vant til sådan noget her, så nu gør vi det bare klart en gang for alle. Ja, jeg har fået en kæreste, og hvem fanden havde regnet med det? Jeg havde aldrig nogensinde troet det. Altså sådan, jeg har virkelig aldrig været kærestetypen. Det tror jeg også godt, I ved efterhånden. Jeg ved det ikke. Jeg tror bare sådan, generelt har jeg altid været sygt afvisende overfor sådan noget. Fordi jeg kunne bare ikke magte, der kom en eller anden ind i mit liv, som kunne gøre mig sindssygt glad, men så i sidste ende også kunne gøre mig sindssygt ked af det. Men altså for at give jer historien, som I alle sammen har spurgt ind til for sygt, så var jeg på ferie på Mallorca. Ej, det er så mærkeligt, at skulle fortælle den her historie. Ja, jeg var på ferie på Mallorca, hvor der så var den her dreng. Men ja, der var i hvert fald den her dreng, og jeg synes, jeg var fucking godt ud. Jeg synes, han var mega pæn, og han var bare sådan mega smilende, så det var vildt svært ikke at lægge mærke til ham. Altså, ved jeg ikke, så tror jeg bare sådan, at vi begyndte begge to at kigge sådan ret meget efter hinanden. Og så. Jeg gider ikke lige give jer sådan alle detaljer, men i hvert fald så mødtes vi en aften, og så gik vi en tur, og allerede med det samme kunne jeg sådan mærke, at der var et eller andet, fordi vi klingede ekstremt godt sammen. Altså, jeg tror aldrig nogensinde, at jeg har klinget så godt med en person, som jeg ikke kendte før. Jeg tror, vi gik en tur i sådan 4 timer, og vi kendte jo ikke hinanden overhovedet. Så altså, lige fra start af, der gik det bare sådan totalt perfekt. Altså, sådan, det gik for godt til at være sandt, og sådan har jeg det stadig. Altså, det virker alt for sådan. Jeg ved ikke, jeg forstår bare ikke, det er sket for mig. Altså, jeg har ingen ord. Men ja, efter den der aften, så endte vi egentlig bare med at sådan stå her til at være sammen hver aften resten af ferien. Tilfældigvis så var vi med samme fly og bus og lufthavn og alt det der shit. Så allerede det var også bare sådan totalt tilfældigt. Altså sådan hele rejsen havde vi jo stort set sammen. Men i hvert fald så kom vi tilbage til Danmark, og han bor 1,5 time væk fra, hvor jeg bor. Så altså, det er sådan lidt lang distance, hvis man kan sige det sådan. Altså det er jo lidt langt væk, kan man sige. Jeg ved ikke, om der er så meget andet at sige, end at ja, jeg har fået en kæreste. Det er en meget mere cute historie, men jeg vil godt lige spare jer for detaljer og sådan noget, fordi det er sådan lidt. Det er sådan en historie, mig og ham har. Jeg synes, det er så vildt, fordi jeg har aldrig nogensinde mødt en, som sådan har kunne gøre mig så glad. Okay, så sagen den er, at det er en ny dag nu. Der skete lige nogle ting sidst, jeg filmede sådan den første del, som jeg har set indtil nu. Så det er altså en ny dag i dag, hvis der er noget, der ser anderledes ud eller et eller andet. Men jeg tænker selvfølgelig bare, at vi skal fortsætte. Men i og med, at jeg også har fået en kæreste, så har jeg da godt nok også lagt mærke til, at der er mange, der ligesom sådan har blandet sig i mit forhold og sådan har forskellige meninger og holdninger til det. Det er også helt fair. Altså, det må man da gerne. Det er ikke lige noget, jeg selv plejer at gøre, men altså, det er da fair nok. Altså, det er sindssygt nyt for mig. Jeg har aldrig nogensinde haft en kæreste, så jeg kan da godt forstå, hvis folk de er sådan lidt overrasket og chokeret. Men noget, som
jeg har hørt nogen snakke om det i forhold til, at det er gået sådan meget hurtigt mellem mig og ham. Og altså ja, det er det virkelig også. Altså det er gået ekstremt sindssygt hurtigt. Vi har faktisk månedsdag i dag, når jeg filmer den her video. Og vi har kendt hinanden i sådan 2 måneder eller sådan noget. Så altså ja, det er gået sådan ret hurtigt mellem os. Men jeg har det også på den anden side sådan, hvorfor vente, hvis man føler sig så sikker på noget. Altså lige fra starten af, der har det bare føltes så rigtigt, så jeg har ikke kunne se, hvorfor vi sådan skulle vente med sådan, I ved, gør det officielt-agtigt. Og det tror jeg, det er sådan lidt, man godt kan sådan fornemme på mig, fordi normalt vil jeg aldrig, som I virkelig aldrig, poste nogle billeder af en dreng, som jeg havde noget kørende med, hvis det ikke var, fordi jeg var sikker på det. Så det siger altså også en del, fordi jeg vil aldrig nogensinde poste noget af en eller anden dreng, hvis det ikke var, fordi jeg var sikker på, hvordan det ville ende. Og så en sidste ting, som jeg også har hørt sådan en del snakke om, hvilket er sygt latterligt. Men det er i forhold til hans alder, og jeg forstår ikke rigtig, hvorfor det er sådan, folk de sådan skal blande sig i det og sådan noget. Men det er fair nok, jeg har selv lavet lidt sjov med det nogle gange. Men ja, lige nu, der er han 16, og det lyder sådan lidt, fordi jeg er 18, det kan jeg godt se. Men han bliver altså 17 her lige om lidt. Han er 02, og jeg er 01. Så der er altså kun et års forskel, og det er jo ingenting for mig, der alder bare et tal. Det kunne være fuldstændig ligegyldigt. Hvis bare personen er moden, og det er han 100%. Men altså igen, der er kun et års forskel, så altså chill down, okay? Men nu ved jeg det i hvert fald, og jeg troede virkelig aldrig nogensinde, jeg sådan skulle sidde og fortælle det. Men jeg føler også, det sådan er på sin plads, at jeg fortæller det på en ordentlig måde. Og ikke fordi jeg skal sidde og lyde sådan mega flødeagtig, men sådan, jeg er virkelig glad for ham, og sådan, jeg vil ikke. Mit liv skulle bare aldrig være det samme uden ham igen. Altså, vi snakker sammen hver evig eneste dag i telefon og sådan nogle ting, fordi han bor i Holstebro, hvilket vil sige, at han bor sådan cirka 1,5 time væk fra mig. Så jeg synes, vi klarer det meget godt i forhold til, at vi ikke ser hinanden hver dag. Så når man så endelig ses, så er det sådan virkelig sådan hele ventetiden værd. Så er der en, der spørger, ser jeg ned på fast igen, nu hvor I er blevet de store? Det er faktisk virkelig sjovt, fordi jeg har altid sådan tænkt, når jeg blev 3. igen, så var det fandme min tur til at gik ned på fast igen, for jeg kan selv tydeligt huske, at jeg gik fast igen, hvordan sådan 3. igen, de sådan skulle være sådan lidt nederen over for en, og sådan. Jeg kan tydeligt huske en dag, jeg gik i 1. G, hvor jeg gik på gang, og der var en eller anden 3. G, der sagde sådan, hvad laver alle de konfirmander her, agtig. Og altså, det var fucking genialt sagt, intet der. Men jeg har det sådan, jeg kan sgu ikke tillade mig at kigge ned på 1. G'erne, fordi altså, halvdelen af de der 1. G'er, de er højere end mig. Så for det første, så kan jeg ikke kigge ned på dem, jeg kan kun kigge op på dem. Og for det andet, så synes jeg bare, det er mega latterligt. Altså, nogle af dem, de er jo kun sådan, hvad, et år yngre end mig eller sådan noget, så altså. Jeg ser i hvert fald ikke noget på nogen. Jeg ved ikke med resten af min klasse, det tror jeg sgu ikke, de gør. Så er der en, der spørger, hvornår jeg skal flytte hjemmefra, og hvilken by jeg tænker, jeg gerne vil bo i. Altså, det der med at flytte hjemmefra og sådan noget, det er slet ikke noget, der er aktuelt lige nu. Det kan selvfølgelig være mega fedt at sådan have sit eget sted og sådan noget, men hvis jeg gerne vil ud og rejse og sådan nogle ting, så vil det være rigtig dumt at skulle betale for en husleje til en eller anden lejlighed eller whatever, imens jeg er ude at rejse. Det vil bare være sådan en latterlig udgift at skulle kunne betale. Og hvilken by jeg gerne vil bo i, altså det ved jeg virkelig ikke. Jeg er ret åben over for alt, og man ved jo aldrig, hvad der sker, har jeg efterhånden fået bekræftet mange ting. Men altså, jeg kunne da godt tænke mig at blive boende her i Aarhus, men det er egentlig bare mest alt, fordi hele mit liv det er her i Aarhus. Men det kunne også være sygt fedt at prøve noget nyt, fordi det føler jeg også lidt, jeg har brug for. Men det må tiden jo vise. Om jeg har nogle råd til folk, der lige er startet på gym? Ja, det har jeg. Jeg kan huske, at det var en ting, jeg ville ønske folk, de sagde til mig, da jeg gik 1. G. Og det er bare det her med, at sådan, det hele skal nok falde på plads på et tidspunkt. For jeg kan selv huske, at jeg lige var startet til sådan, det her det bliver aldrig godt. Jeg kommer aldrig til at kunne komme i skole, hvor jeg bare ville være totalt sådan afslappet og ikke tænke over, fuck, jeg skal hen til de her mennesker, jeg overhovedet ikke kender. Og sådan den her nye skole, som man bare ikke føler sig tryg ved, fordi man kommer fra en folkeskole, man føler sig totalt tryg ved. Men den tid, den kommer virkelig, og det går faktisk virkelig ikke så lang tid. Altså, jeg tror kun, der gik sådan nogle måneder eller sådan noget, før jeg var sådan totalt tilpas på min skole og ved menneskerne og sådan nogle ting. Så det hele skal nok gå, og det hele det skal nok blive godt. Det er nok det eneste råd, jeg har. Og så jo selvfølgelig være åben og sådan snakke med så mange folk som muligt, fordi det kommer virkelig til at kunne hjælpe en sådan på længere sigt. Der er en, der spørger, om jeg nogensinde kommer til at lave sådan videoer med min kæreste. Jeg har ingen idé. Altså sådan, jeg er ret åben over for alt, men jeg har det også sådan, vi tager det bare sådan, det kommer. Måske det sker en dag, måske ikke. I don't know. Det kommer selvfølgelig også ind på, om han overhovedet gider. Who knows? Måske sker det en dag. Det kunne da være meget grineren, men jeg har også fuld forståelse for, hvis folk ikke har lyst til det og sådan noget. Hvordan var din ferie? Altså min sommerferie, den var faktisk virkelig god. Sjovt nok. Ej, den var faktisk virkelig, virkelig lækker og virkelig sådan tiltrængt. Jeg havde en ekstrem lang ferie, fordi at jeg fik ret sådan forholdsvis tidlig læseferie. Så jeg havde en rimelig lang sådan ferie, og så skulle jeg bare lige op til den der en eksamen, jeg skulle op i, som gik spot on. Altså jeg lever højt på den eksamen, fordi jeg er så fucking stolt af mig selv. Og jeg synes, det er så vildt, at det lykkedes mig at læse op på en fucking uge. Altså det er jo sygt. Kommer det til at ændre noget nu, når du har fået en kæreste? Okay, jeg føler alle de her spørgsmål der omkring ham, men det er også fair nok, altså det er jo meget nyt, kan man sige. Og altså nej, det kommer ikke til at ændre noget. Det kommer til at ændre lidt i mit liv i forhold til, at normalt så filmer jeg altid i weekenderne, fordi der plejer jeg jo altid at være fri. Det kommer jeg selvfølgelig også til nogle gange nu, men nu bliver min weekend der jo lidt mere sådan prioriteret på ham og sådan nogle ting, så nu skal jeg til at filme i hverdagene. For eksempel lige nu, der er klokken 9 om morgenen, og jeg skal i skole her klokken 11, så jeg ved, jeg skal sådan begynde at sådan planlægge min tid på en lidt anderledes måde. Men jeg synes faktisk, det er fedt, at jeg gør lige det her med at blive presset lidt mere for sådan at komme i gang-agtigt. Også fordi jeg får noget godt ud af det i sidste ende,
kan man sige. Men ja, det var sådan set bare alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I har nyttet sig med, og måske fået nogle svar på alle de spørgsmål, I havde. Jeg føler lidt, at halvdelen af den her video kom til at handle om mit forhold. Men altså, det er jo fint nok. Jeg håber i hvert fald, at I har fået svar på de ting, som I gerne vil vide nu. Og ellers så håber jeg egentlig bare rigtig meget, at I har nyttet sig med. Og så må jeg have det mega, mega skønt. Indtil vi ses i næste video. Hej hej.